Jeg har en plan. Det er typisk dig, Egon. Men du er ikke farlig, det ikke? Rolig nu, den er dødsikker. Jamen, jeg har lovet Yvonne at komme hjem med kage. For fan, Kjeld. Det er altså en plan, du har, Egon. God plan, god plan. Perfekt. Jeg har en plan. Kuppet over alle på dronningens glas. Jamen, Egon, er det ikke den, dronningen selv har lavet? Den er flere millioner her. Skide godt, Egon. Sidder I nu her igen? Jamen, Yvonne, du ved jo, vi altid plejer at fejre Egon, når han kommer hjem. Planen starter 11:45. Egon, det siger jeg dig. Meget har du budt mig, men det her, Gud bevares, Egon. Du kommer alligevel i fængsel igen. Egon, der må jeg altså også lige give Yvonne lidt ret. Hundehoveder, hængerøv, lusede amatør. I kan jo ikke finde ud af en skid. Egon, Altså, det var jo heller ikke sådan. Ja, det kan vi sætte til side. Jeg skal bruge garn, saks, bold, handsker. Det er skide godt, Egon. Den er lige her. Det sendes. Nej! Er du fuldstændig sindssygt? Alarmen går jo i gang. For helvede, Kjeld. Okay. Hold op. Ja. Handsker. Ja. Garn. Saks. Skide godt, Egon. Benny. Afsted. Se den lille kattekilling, nej hvor er den sød. Den har 4 poter og næste der er rød. Hej far. Hvad skal vi gøre? Hvor er de? Må jeg godt få en? Du skal være stille. Okay. Tissemand.